Hvad man kan gøre ved mobning for at forhindre det? Ja. Man kan gøre det ved mobning, at man for at forhindre, at mobning finder sted, tror jeg, det er rigtig vigtigt, at både skolen og klassen og alle medlemmerne af det her fællesskab, som vi er i, er indstillet på, at det er ikke i orden at være efter hinanden, og det er ikke i orden at behandle hinanden disrespektfuldt. Så det handler meget om, at vi anerkender hinanden som ligeværdige i det her sociale fællesskab, som vi indgår i. Og der tror jeg, det handler rigtig meget om, hvordan vi taler sammen. Det vil sige, I ved godt, hvordan at lærerne kan blive knottende over, at I kalder hinanden for nogle øgenavne. Men selvom at I ved i jeres lille tætte gruppe, at sådan kan vi kan godt kalde hinanden for nogle sjove navne, uden at det betyder noget, uden at det gør noget, fordi det er jo jer, og I kender hinanden. Men problemet er, hvis det bliver den måde, man gør det på, hvis det bliver normen, så vil der være nogen, som ikke er en del af den gruppe. Og derved vil de enten misforstå det, der foregår, eller de vil blive misforstået i deres måske, hey, gider du lade være med at kalde mig det der? Fordi det er jeg ikke med på. Så på den måde, så handler det rigtig meget om, at vi skal have et sprog, der er, altså både lærere og elever, at vi skal have et sprog, der er anerkendende. Og med sprog, der mener jeg altså i hver forstand. Altså både i undervisningen, men også når vi taler sammen bare 2 og 2. Fordi det hele påvirker hinanden. Og specielt når det handler om mobning, fordi der handler det om en gruppe, der simpelthen ikke kan fungere sammen, der er dysfunktionel. Og som så ender med at kamme over, hvis man kan sige det på den måde.